Hvad sker der? Vi skal på Danmarks turné, i hele november måned. Der er helt meget rundt. Ja, i den forbindelse har vi brug for nogle lokale navne, der kan varme op for os, fordi vi ikke finder ud af det selv. Hvad med jer? Det er du. Og det er fuldstændig lige meget, hvilken genre eller hvad nu laver. Bare jeg har det vildt og skaber en fest og god energi, vi skal bruge jer. Ja, man. Yeah. Go for local hero, man. Local heroes. Local heroes. Ja. Vinder til. Jeg bruger dig. Ja. Hey! Du er ikke